God aften alle sammen. Vi fortsætter rækken af de KNR-transmitterede vælgermøder fra Nuuk. I aften har vi direkte transmission fra gymnasialuddannelsen i Nuuk. Og velkommen til. Og det er velkommen til både lyttere og seere. Her står vi sammen med kandidater fra partierne, som stiller op til Inatsisartut, og de står klar her til de næste par timer. Velkommen alle sammen. På grund af coronasituationen, så har vi måttet tilpasse vores transmissioner. Som måske I kan se her, så er der kun enkelte kandidater fra partierne, og de skal stå der de næste 45 minutter. Og der er også begrænsning på 80 tilhørere på vælgerpladserne. Vi har 45 minutter direkte transmission i første omgang, og så bliver der 10 minutters pause, hvor der så kan blive byttet kandidater ud i mellemtiden. Først så skal vi have 1 minut til hver kandidat, og derefter så skal vi høre, hvad vælgerne har i spørgsmål, som skal besvares af kandidaterne. Vi har haft, lodtrækning om rækkefølgen, og det er Asik Kemnitz Narup Inuit Ataqatigiit, der er den første. Tiden er inde til forandring. Vi har for stor ulighed i det daglige liv, og der er for stor en kløft mellem rige og fattige, og det kan vi ikke blive ved med at acceptere. Derfor så må vi ændre på situationen. Vælgerne råber og skriger på forandringer, så derfor har vi meget at løfte. Vi skal gøre, hvad vi kan for at få større indtægter og få udviklet erhvervene. Vi har nemlig på vej mod en selvstændig stat brug for et robust samfund. Det skal også være et dejligt sted at bo og leve i Grønland, fordi vi er jo en del af den arktiske befolkning. Inuit Ataqatigiit er klar til at stå i front for landets styre den kommende valgperiode. Det var under 1 minut, men nu er det Sten Lynge, Demokratit. Du har også 1 minut. Tak. Fra Demokraterne vil vi gerne være med til at udvikle Grønland til at være et dejligt sted at bo og leve. Det handler om frihed til selv at vælge, hvor man vil bo, og det handler om friheden for den enkelte til selv at vælge sit erhverv eller sit arbejde eller erhvervsretning. I alle institutioner og instanser skal vi se på de trygge rammer, der bør være fra børneinstitutionsalderen til folkeskolen og fremover. Og det skal også være gode rammer for forældrene. Vi har stor fokus fra omverdenen på Grønland, og det skal vi udnytte. Og især skal vi udnytte det, så det kommer til at gavne Grønland og befolkningen. Stem på Demokraterne. Det var det minut, og den næste er fra Samarbejdspartiet. Cecilie, værsgo. Tak. Jeg stiller op på vegne af Samarbejdspartiet, fordi vi har fået nok. Vi er en masse nye, der stiller op til Inatsisartut. Vi mener, at man fuldstændig glemmer børnene, og man overser de svage og sårbare i samfundet. Og det ønsker vi at ændre på, så derfor vil vi gerne være med til at løfte til det bedre. Og jeg vil også gerne nævne vores portører, der arbejder i sundhedsvæsenet. Dem bør vi også have større fokus på, fordi de i deres erhverv og udførelse af deres job har mange uacceptable forhold, de kæmper med. Så derfor
Stem på Samarbejdspartiet på vegne af dem, der ikke bliver hørt. Tak. Og den næste, der har 1 minut, er Hans Peter Poulsen, Siumut. Værsgo. Velkommen lyttere og seere. Vi stiller frem på vegne af Siumut for at skabe endnu bedre forhold for børn og unge. Og i fællesskab skal vi også udvikle fiskeriet. Og det står vi sammen om i Siumut, og som kandiderer til Inatsisartut, og vi ønsker en forbedret udvikling af fiskerierhvervene. Altså forandringer skal komme indenfra. Hvis ikke de gør det, så bliver det bare tomme ord. Jeg kan se, at der er mange kandidater, som har forskellige erhvervsbaggrunde. Mange har uddannelser, nogle er fiskere og fanger, og andre er studerende. Og det alene giver et billede af, at vi er en anden gruppe, som ønsker forandring, og vi er en masse nye. Rigtig godt valg. Så skal vi til det 5. parti. Jens Nabat Dog, værsgo, du har 1 minut på vegne af Nalerak. Tak. Det handler om, at vi skal udvikle Grønland som helhed. Og man siger også, at der bør være en positiv udvikling for bygder og mindre bosteder. Vi mener, at det er nødvendigt med en boligreform. Undersøge, hvad det er, vi går ind på der. Og vi mener også, at vi ikke kan komme udenom en fiskerireform, lige så vel som vi også ønsker at styrke på det lokale plan. Vi mener, at der er store udfordringer i forhold til at have hjemmehørende ansat ombord på trålerne. Og vi mener også, at det er på tide at udnytte og benytte os af de mange højt uddannede landsfæller, vi har her til lands. Tak, og nu er det Vitus Ryaugetok, nu er det Redongnaj. Værsgo. 1 minut. Covid-19-pandemien har været i gang et års tid, og med hensyn til Grønlands økonomi må vi sige, at hvis ikke vi havde haft de rammer, vi arbejdede på, før coronapandemien brød ud, så havde vi stået i en meget fatal økonomisk situation. Vi ved jo, at vi ønsker at indfri mange projekter, blandt andet landingsbaneprojekterne, som vi er gået i gang med, og det skal være med til at skabe grobund for bedre udvikling, lige så vel som vi også har brug for at sætte lid til at udnytte fiskeriet på en bedre måde, end vi gør i dag. Så hvis I ønsker at følge de ting, som vi mener er vigtige og at prioritere, så er det os, I skal stemme på. Tak. Og nu er det sidste kandidat, Bentiarak Ottosen. Atassut, værsgo. Atassut er et liberalt parti, og det at være liberal betyder ikke, at man skal være ligeglad med medmennesker. Nej, det betyder, at vi har frihed på personlig plan, vi har økonomisk frihed, og at man ikke bliver styret ovenfra. Og vi skal også tage vare på vores kultur. Vi ønsker at udvikle kunst- og kulturverdenen, fordi vi ved, at når vi giver 1 krone til kulturen, så kommer der 3 kroner tilbage til landskassen. Så derfor så skal vi altså gøre, hvad vi kan for at udvikle de forskellige, for eksempel husflidsarbejde og andre kunstarbejder. Vi mener, at kandidaterne skal arbejde på tværs af partierne og finde sammen. Tak. Og nu skal vi til de allervigtigste i aften. Det er nemlig vælgende spørgsmål.
Vi har på KNR's Facebook rejst muligheden for, at vælgerne kunne stille spørgsmål til kandidaterne, og her er den første vælger. Kunstnere i dag, filmfolket, forfattere og musikere og sangskrivere. Det vil vi gerne opnå kan blive til et erhverv, man kan leve af. Kan I forholde jer til det forslag, eller det ønske? Og for det andet, Kunstfonden skal jo etableres. Og der har man ikke fra Naalakkersuisuts side bakket op om, at der skal være et kontor med udgifter til. Så det vil vi gerne høre kandidaterne omkring. Hvem? Jens Nabatok, du har bedt om ordet. Hvad vil du svare? Altså fra Naleraq er vi ikke i tvivl om, at vi har en masse kompetente mennesker med masser af forskellige evner. Om det så er inden for musikken, om det er inden for sangskriveri, eller om det er inden for andre områder, så ved vi jo godt, at der er mange, der har rigtig mange gode evner og kompetencer, men vi glemmer at tænke på, at det måske kunne gå hen og blive til et erhverv, som de enkelte kunne blive forsørget af. Vi bliver nødt til at have en politik, som er tilpasset den grønlandske virkelighed. Altså, desværre har jeg ikke så meget tid, så jeg holder inde her. Men vi vil gerne gøre noget for kunstnerne. Det han spurgte om, blandt andet. For eksempel etablering af Kunstfonden. Hvordan vil I komme med en løsning på administrationen af det? Ja, det skal vi finde en fælles løsning omkring. Man skal finde hinanden og komme overens. Og det vil vi gerne være med til, lige så vel som vi også gerne vil være med til, at kulturens og kunstens folk kan have et erhverv, som de kan leve af. Og det vil vi gerne blandt andet bane vej for, fordi vi ved jo, at mange af vores dygtige folk kan gøre sig gældende på verdensplan. Naleraq Egenius spurgte om den manglende støtte, om det er noget, man ønsker at give støtte til, for eksempel sangskrivere og musikere og også administrationen af den kunstfond. Altså kunstens folk og kulturens folk og tanken om en kunstfond er jo noget, vi har tilvejebragt og skal realisere. Med hensyn til kulturtilskud har vi gjort flere forskellige ting, men det, der efterlyses her, kan jeg godt forstå. Blandt andet, at man skal se mere på de muligheder, der er for at få økonomien til at hænge bedre sammen. Altså uanset hvad, så synes jeg, at vi skal lægge vores politiske programmer lidt til side og finde sammen med andre partier og finde sammen. Vi ved jo blandt andet, at oplevelsesindustrien jo ikke er kommet i gang endnu, men hvis det er, vi når det status en dag, hvor vi kan for eksempel gøre os gældende på filmlærredet på international plan, så ved vi også, at det vil være en stor reklame for Grønland, og som vil tiltrække en masse andre positive følger for Grønland. Bentiak Ortusen. Hvad vil I gøre med de ting, som vælgeren spurgte om? Det første at sige er, at vi bakker op om de ting, der er blevet sagt, fordi der blev sagt af kulturens folk, at de ikke ønsker partipolitik, at de folkevalgte blot bør bakke op om kulturens folk og de indsatser, der er nødvendige.
Og det synes jeg er helt fint sagt, fordi det, der er vigtigt, det er jo sådan set, at vi får udnyttet de forskellige kompetencer og evner, og den kunden, vi har i befolkningen. Men på den anden side, så kan man selvfølgelig også se på de rejsetilskudsmuligheder, vi har i dag og gøre det lidt bedre. Så vi er positive. Sten Lynge, Demokratiet. Hvad vil I gøre ved vælgerens ønsker? Vi mener, at vores kultur her i Grønland er noget, vi skal tage vare på. Og vi bakker op om, at det kan blive en livsvej, en man kan leve af. Men vi har mange udfordringer her i Grønland. Hvis vi kan konkurrere med andre på verdensplan, jamen så skal vi jo bare gøre det. Jeg mener ikke, at kunstverden kan udvikles alene ved offentlige tilskud. Det tror jeg ikke på. Jeg har selv været musiker i rigtig mange år, og jeg har aldrig nogensinde sat min lid til, at jeg skulle bæres oppe af offentlige tilskud. Nej, jeg har troet på, at vi selv kunne generere de penge. Og det bør andre også gøre. Men selvfølgelig skal vi støtte, og det vil vi gerne gøre, og give bevillinger til, hvis det er efteruddannelse, vi snakker om, således at vi kan hæve niveauet med hensyn til administration af Kunstfonden. Hvad er det, der er barrieren der? Lad os eliminere den først, så skal vi nok være med. Sisse Marie Jacobsen, Samarbejdspartiet. Hvad har I? Cecilia Marie Jacobsen. Altså det i vores identitetsforståelse er jo blandt andet det at underholde og også synge og danse. Det er jo en del af vores identitet. Vi er også kendt fra omverdenen, blandt andet med hensyn til det sprog, vi har, at vi ud over det verbale sprog, at vi også har en masse kropssprog, som vi er blevet kendt på. Vælgeren, der rejste de spørgsmål, vil jeg gerne bakke op om. Især hvis man kan formå at have så god en økonomi, at man kan brødføde sig selv. Vi har en masse mennesker, som har mange fantastiske evner og kompetencer. Så I vil bakke op om de mennesker og deres kunde? Ja, det vil vi gerne. Hans Peter Poulsen, Siumut. Kan vi realisere, at man kan leve af sit erhverv, hvis man er kunstner eller husflidskunstner, eller hvad har I af holdning? Jeg har et todelt svar på det. Først skal vi se på de anlægsprojekter, der er, de forskellige bosteder. Og så er der jo så det sociale element, de enkelte steder, hvad angår borgerne. Vi har brug for, at folk strammer sig op. Altså kulturens folk har et meget vigtigt ærne. Det er jo ikke bare for at underholde os. Nej, tværtimod, så kan vi jo se i dag, at når børn og unge kommer tidligt ind på de her baner og teater for eksempel, jamen så har det en utrolig gunstig virkning på at kunne klare forskellige udfordringer i voksenlivet. Med hensyn til Kunstfonden, så er det en vej, og det er også en god vej til at skabe stabilitet inden for de pengestrømme, der kan tilflyde kunstens og kulturens område. Så I bakker også op? Ja, det skal man ikke være i tvivl om. Tak. Inuit Ataqatigiit Asi Kemnit Snarup. De kulturfolk,
som ønsker, at man skal kunne leve af sin kunst og sin musik. De har jo brug for en støtte fra centraladministrationens side. Hvad vil du sige? Først, lad mig sige, at et hvert folk har brug for at have en stærkt konsolideret kultur og liv. Og på den måde, så vil vi også kunne generere flere ressourcer. Og vi ved jo, at opfinder og idérigdommen er så stor, og det åndelige liv fylder meget i Grønland, så derfor så skal vi være bevidste om, at det er med til at forme vores liv. Og det skal ikke bare være noget fritidssysler, det bør være noget, man skal kunne leve af for fremtiden. Altså, det handler om, at vi skal have frie rammer også for at diskutere kunst og kultur. Så derfor så skal vi være glade for, at vi har disse mennesker. Hvis man skal leve professionelt som kunstner, så er det jo ens arbejde, der ligger til grund for, om man virkelig kan leve af det. Som det er blevet sagt tidligere fra andre, så vil vi gerne eliminere de barrierer, der er, og selvfølgelig ønsker vi at samarbejde med dem alle sammen. Altså, vi kan jo se, at der er en stærk støtte fra de 7 partier, og vi skal fortsætte, det vil sige, at vi har nogle spørgsmål fra vælgerne. Og den første spørger fra salen, at det er Sofie Rossen. Det er omkring elbiler, der er spørgsmål omkring disse. Undskyld, altså det er så i forbindelse med import af varer. Og det er således, at Inatsisartut ændrer hvert år omkring finansloven. Og det er jo så omkring biler med benzinmotorer og dieselmotorer. Og så derudover de her hybridbiler. Altså, jamen det er jo således, at man så hvert år har standset omkring afgiften omkring elbilerne. Hvad har partierne omkring disse forhold? Hvilken plan har de? Altså i forhold til import af varer, og det er spørgsmål omkring det. Og hvad siger Vitus Bojakitok fra Nunatridomnej? Omkring de grønne elbiler og så de her hybridbiler og elbiler. Og det er jo noget, som Naalakkersuisut har den der støtte omkring det, så derfor så er det jo så også den plan, at man gerne vil give mulighed for at forny bilparkerne rundt omkring. Altså således, at man her i forbindelse med, at man fastholder det der med, at man ikke skal lave en afgift for de grønne biler, således at man kan på den måde bane vejen for muligheden, og det er jo så noget, som vi også skal forbedre. Så derfor så vil vi her i forbindelse med det fra Nunatridomnej ønsket at lave disse, således at de grønne biler også ikke bare skal fremmes ved at hjælpe det i forbindelse med afgifterne. Men altså, man skal jo samtidig, at man også skal sørge for, at man skal skabe ladestationer for de elbiler. Det er jo noget, som er en del af vores planer her i forbindelse med vores valgprogram. Altså, der bliver spørgsmål omkring det der med, at man ikke skal hæve de afgifter omkring elbilerne. Altså, i forhold til det der med de her årlige afgifter, jamen altså, det har altså kun haft den mulighed, altså hvor man så på den måde, altså sådan som loven ser ud i dag, så kan man ikke ændre loven omkring disse forhold. Og når man så tænker på, hvorledes at de kommende Inatsisartut så for de kommende 4 år skal behandle disse afgifter fra år til år. Og Sten Lyng fra Demokratisk her i forhold til elbilerne og afgifterne, som Sofie Rossen har nævnt. Hvad tænker I omkring det?
Først tak for spørgsmålet. Jeg mener, det er vigtigt, at der er omkring disse hybridbiler og så elbiler. Altså, vi ved jo også, at hybridbilerne har jo en elektrisk drift og så motorer. Her i forbindelse med den ordning, der er omkring bilmotorer, jamen så er der jo så afgifter i forhold til det. Altså, når man tænker på de grønne biler, jamen så har man så også, at man på den måde også har et mål for, at man også på den måde skal støtte dem, således at man baner vejen på dem. Men altså, vi skal jo selvfølgelig også tænke på vejene, som også bliver slidt, og vi ved jo så også, fordi at de batterier, der er i elbilerne, er jo meget tunge, og derfor så er slid på vejene stærkt. Så derfor så har vi så sagt her i forbindelse med, så har vi ønsket, at der skal være en afgift for dem, som har en bilmotor. Men vi skal jo selvfølgelig beskytte vores natur, og på den måde så skal vi blive nødt til også at finde en løsning for dem. Altså i forhold til planerne for de næstkommende 10 år, jamen altså det, som er blevet taget en beslutning om, jeg synes, at der så vidt muligt også skal gælde så lang tid som muligt. Men det er jo selvfølgelig også en situation, at man her i forbindelse med de situationer, som gør, at man på den måde, jamen altså, vi kan jo ikke sikre os, men vi vil så fra demokratisk side, så vil vi så vidt muligt fra vores side have en høj program i forhold til elbilerne. Og det er noget, som vi gerne vil fastholde. Tak. Og der er Bente Ortesen i forhold til Sofie Rossens spørgsmål omkring afgifterne, at man ændrer det hvert år. Hvad mener I omkring den situation? Jeg vil svare den på 2 måder. Først så vil jeg gerne nævne, at det er jo så også, at vi har lavet et forslag fra deres side om at hjemtage disse forhold. Altså man skal så vidt muligt også gøre det således, at der i forbindelse med elbilerne, så mener jeg, at der i forhold til elbilernes afgifter skal være så lavt som muligt. Altså med tanke på, at vi har en 10-årig plan, således at man på den måde også kan sikre, at man på den måde også kan få disse elbiler til at være attraktive. Også fordi, at det er vigtigt, at man på den måde også skal have ting, og at der kan man regne med her i forbindelse med sådan et program. Og Jens Nabator fra Ladera. Altså i forhold til disse elbiler, og så også den afgift, som er på dem. Hvad tænker I omkring disse ting? Altså, vi tænker på, at snescooter, at det er jo noget, som vi på den måde også prøver på at lave en måde, at man på den måde også har lavet et program for, at snescooter skal have en lille et mindre afgift, således som man kan finansiere disse elbiler. At der her i forbindelse med at bane vejen på den, så vil enhver, som er med til og selvfølgelig disse ting, jamen så ved vi jo godt, at der er, at man har set, altså til trods for, at de har sådan en mindre batteri, jamen altså så er der jo, altså at de grønne er jo ikke helt grønne. Men det er sandt, altså når man ved, at når man så har en 10-årig plan i forhold til det, jamen så skal man så her i forbindelse med, at man også skal tænke på og prøve på så vidt muligt at veje for imod disse ting. Således på den måde med et 10-årig politik, så vil vi gerne her fra vores side også, og vi har lært af det. Så derfor, så det der med, at det ikke er vejen fremover, at man fra år til år skal ændre det. Man bliver nødt til at have, og det er noget, som vi har fastholdt fra Nadars side, at man skal fastholde disse ting. Hans Peter Poulsen fra Siumut. Disse elbiler og de grønne biler, jamen altså den afgift, som bliver ændret fra år til år, hvad mener I fra jeres side? Og hvordan skal det en 10-årsplan se ud? Tak til spørgsmål. Her i forbindelse med emnet her, det er ikke kun biler, men det er jo selvfølgelig også det der med, at
det er en del af en vigtig plan for os at beskytte naturen. Også fordi, at det ser ud til, at bilparken i Grønland vokser. Så derfor så ved jeg så ikke lige, om det så skal være 10 år eller 40 år. Men her i forhold til det der med afgifter, det skal jo ikke kun være således, at man styrer det. Men man skal også tænke på, jamen altså, for det skal jo så også vide, at det skal vide, at der skal være en oplysning på, hvorledes man skal benytte sig af de grønne biler. Det skal ikke kun være biler, men vi skal jo også tænke på, at vi skal være grønnere i forhold til at have vores natur omkring os. Så derfor så er det ikke kun biler og afgifter, men det er langt vigtigere forhold til. Det er jo fordi, at vi skal efterlade en grønnere verden, som vores efterkommere skal leve i. Tak. Og Sikkim Snav fra Inuit Ataqatigiit. Altså her i forbindelse med den afgift, som Sofie Rossen har nævnt. Hvad tænker I omkring disse forhold? Altså, det er jo, hvis det er således, at man har lagt vægt på, at man gerne vil have en grøn verden, så vil vi fra Inuit Ataqatigiit side også være klar til det. Det er ikke kun det, som vi skal tænke på. Jeg er enig i, at man også skal undersøge forskellige muligheder, eksempelvis i de større byer, at der i forhold til, altså vi ved jo så også, at der er enkelte huse, som har oliefyr, og jeg mener også, at det er næste skridt her i forbindelse med det, således at også at opvarmning af huse også skal gøres grønnere. Også når man tænker på at arbejde med en grønnere verden, jamen så skal vi være med til at arbejde på at få skabt en grønnere verden. Og når man tænker på med et samarbejde med andre lande, er jo også noget, som er vigtigt. Og her til sidst, så vil jeg lige nævne her til sidst, at det har været, at der siden 2013, der fik vi en altså nu bliver det jo kommer det spørgsmål omkring det der med at man har en afgift, der ændres fra år til år. Men hvad så med et 10-årig plan? Altså vi har lagt vægt på at vi ikke skal have en ændring fra år til år omkring, ja, vi vil jo gerne være med til at lave en 10-årsplan. Cecilie Marie Jacobsen fra Samarbejdspartiet. Her i forbindelse med de her afgifter, hvad mener I omkring disse forhold? Ja, vi mener ikke, at der skal være et større afgift i forhold til de grønne biler. Altså, vi kan tage kontakt med de større arbejdspladser, således at der her i forbindelse med ladestationerne ikke kun skal være selvstyret, der skal stå for ansvar for det, men man kan samarbejde omkring disse ting. Jeg kan nævne, at der er faktisk mulighed for, at man også kan have en energi, som er mere grøn, således at man ikke faktisk så har vi en rigtig god mulighed for at have en grønnere verden. Så derfor så vil vi fra Samarbejdspartiet omkring det der med elbiler og hybrider. Det er noget, som vi ikke ønsker, at der skal være højere afgifter for dem. Tak. Og det næste spørgsmål fra vælgerne. Og den næste spørgsmål fra salen, det er Katrine Poppel. Der er nogle spørgsmål omkring uddannelse. Tak. Der er mange unge, som ikke starter en uddannelse. Det er jo så fordi, at de ikke har sproget med sig. Så derfor så vil jeg gerne spørge partierne, hvis det er således, at så vidt muligt de fleste kan starte en uddannelse op, hvordan skal man så også sikre sig, at man får en sprogmæssig solid base?
Altså, vil I bane vejen for således, og hvordan vil I bane vejen for en bedre uddannelse for de unge? Altså, det er jo så et spørgsmål omkring det der med, at man skal have bedre sprogkundskaber. Hvordan skal det er et spørgsmål om, hvordan man sikrer det. Også det er en Lynge fra Demokratet. Hvad tænker I? Vi mener fra demokratisk side, at det er vigtigt med en uddannelse. Også vigtigt, også fordi, at vi skal have 3 sprog. Det er engelsk og dansk og grønlandsk. Fordi at vi er en del af verdenssamfundet, og vi bliver nødt til også at gøre så vidt muligt også skal have en bedre forbindelse til den øvrige verden. Omkring det der med uddannelse, jamen vi bliver nødt til at løfte den uddannelse. Også her i forbindelse med, at man også skal bane vejen for mesterlæger. Der er utrolig mange, som vi har tabt på gulvet. Så derfor så er det vigtigt, at vi også skal tænke på dem, som har sprogmæssige udfordringer. Og vi har behov for deres hænder. Også fordi, at de har håndværksmæssigt gode forudsætninger. Og mesterlæret er jo en god mulighed for os at skabe vejen for dem. Men vi kan ikke komme udenom, at der i forbindelse med folkeskolen, at man også skal have en udgangspunkt i, at man skal have et 3-sproget program, hvis vi har 3 sprog. Tak. Og det næste, det er Vitus Røagetok. Her omkring vores grønlandske sprog, som skal være vigtigst, er blandt andet noget af det, som også bliver spurgt om. Hvad tænker I fra jeres side? Først så skal vi se på folkeskolen, at de målsætninger, som er der, er jo ikke godt nok. Så derfor så her i forbindelse med den gode skoles program, er jo noget, som vi bliver nødt til at tage som en udfordring. Altså når man har set, at børn har en for dårlig forudsætning for at kunne fortsætte med uddannelse. Altså når man tænker på de her 600, som ikke har mulighed for at få en praktikmulighed, jamen så standser de deres uddannelse. Og på den måde så stopper de. Og det er faktisk omkring 2.800, som vi bliver nødt til at tænke på. Altså når man tænker på uddannelse, og der er jo også dem, som har den videreuddannelse, som tager universiteten, jamen så er det op til 40%, som standser deres skolegang. Det vil sige, når der er 10, jamen så er det 4, som stopper deres videreuddannelse. Så fordi, at man altså, hvis vi skal forbedre disse forhold, jamen så bliver vi nødt til også at se på folkeskolen og forbedre den. Ja, tak. Og fra Nadak, Jens Nabat, her i forbindelse med de grønlandsksprogede og de her børn, som skal fortsætte fra folkeskolen, og der bliver så nævnt, at der er for mange, som ikke har de bedste forudsætninger for at kunne fortsætte til de her videreuddannelser. Hvordan kan man løse det problemstilling? Jamen altså, det er jo vores identitet at have vores sprog. Vi bliver nødt til at bruge det mere. Altså ude på administration og forskellige steder. Altså der er jo dem, der har sagt, at vi ikke kan lide andre folkeslag. Nej, det er ikke sandt. Jamen uanset hvordan det er. Jamen vi ved jo godt, at børn i dag spiller utrolig meget på internettet. En af de ting, som er ventet, altså vi bliver nødt til at udvikle vores ting. Men her i forbindelse med disse programmer, som er her, altså det der med, at de enkelte muligheder for at kunne starte med det grønlandske sprog, så derfor så har vi så forslaget, at man også skal have en test for at kunne komme på uddannelse, hvor man kun har den grønlandske sprog. Men desværre så er det gået. Men altså, vi har jo også grønlændere, som kommer fra Kina, og vi kommer til at handle mere med disse kinesere. Det vil gerne have vores fisk. Jamen altså, vi bliver nødt til at benytte os af disse forskellige muligheder. Nu er jeg altså egentlig enig med demokrater. Vi bliver nødt til også at forbedre forholdene for de grønlandske. Tak. Bente og Gortesen fra
Jamen altså i forhold til de unge, som bare stopper, når man tænker på dem, hvad skal man gøre for at hjælpe dem? Jamen først så vil jeg selvfølgelig gerne nævne, at man skal forbedre uddannelsesmulighederne. Men vi har fra deres side, så har vi altid nævnt, at rigsfællesskabet er vigtigt. Også fordi, at det er vigtigt for en videreuddannelse også i den øvrige verden. Og selvfølgelig har man frihed for at kunne benytte sig, om det er engelsk eller grønlandsk eller dansk. Jamen altså, når man så har disse ting, jamen vi ved jo godt, at grønlandsk sprog er jo centralt. Altså, vi skal jo selvfølgelig også forbedre folkeskolen. Men jeg vil gerne nævne igen, at den styring fra ovenfra, det der med, at lovgivningen er alt for stram omkring disse ting. Omkring e-sport. Jamen altså, så kan man sagtens benytte sig her i forbindelse med disse spil, kan jo være med til at bane vejen for os at forbedre sine sprogmuligheder. Nu bliver det nævnt her omkring disse grønlandsksprogede, som har et problem og som har udfordringer med andre sprog, som ikke har 2 sprog, er jo dem, som også bliver ladt tilbage. Hvordan vil I bane vejen for dem? Eksempelvis skal vi sige, at der er en sproghøjskole i Danmark. Der er den mulighed, så derfor vil jeg nævne det, at der er en frihed til, hvilket sprog man gerne vil benytte sig af. Og det næste, det er Cecilie Marie Jacobsen. Altså her i forhold til de enkeltsprogede, som ikke kan fortsætte, hvilke løsninger tænker I på fra Samarbejdspartiet og hjælpe dem? Mange tak for et spørgsmål. Altså, jeg ved ikke om det der med, at man har misforstået det der med, at man skal styrke det grønlandsksprogede. Men jeg ved, at dem, som har det danske sprog, eller har halvt om halvt, eller måske har et 100% dansk sprog, det er jo dem, som bliver mobbet, også fra deres lærers side, fra deres kammeraters side, og fra andre elever. Så bliver de mobbet. Og det er også noget, som jeg mener, at vi også skal se på. Men vi vil her fra Samarbejdspartiets side, fordi vi ønsker, at det der med rigsfællesskabet er jo noget, som vi accepterer. Altså også fordi, at rigsfællesskabet sagtens kan benyttes til at kunne forbedre disse forhold. Fordi vi er enige med dessutom omkring det der med, at vi skal have en dansk uddannelse. Altså arbejde bliver jo benyttet utrolig meget fra de mindre børn. Og vi er også enige med Naleraq omkring det, fordi at børn lærer jo hurtigt, når de har nogle ting, som de beskæftiger sig med, og som de kan lide. At sige. Altså, det er jo således, at børn bliver... Vi taler om børn, som standser op på grund af sprogvanskeligheder. Hvad er det, vi skal... Hvilke løsninger skal vi have? Og hvad mener I? Samlet set, jamen, så ved vi jo godt, at det grønlandske sprog er stærkt. Men vi er jo bekymret for, at det er eksempelvis her i forbindelse med universiteterne, så mangler vi grønlandsksprogede lærere. Og også fordi vi ønsker, at det grønlandske sprog skal udvikles, således at man på den måde også er jo noget, som man skal beskæftige sig med i de højere læreanstalter. Altså det der med det dansksprogede og til det grønlandske sprog, de skal jo udvikles side om side. Altså det der med omkring disse situationer, som ikke kan komme til at få en praktikuddannelse. Jamen altså, det er jo således, at dem, som har med unge, som også har behov for hjælp, jamen så ved vi jo godt, at man også har banevejen. Og i der har man åbnet det på den måde, således at man på den måde også kan forbedre de muligheder for dem, som står svagt. Og det sidste.
unge, som har sproglige udfordringer, især med det danske sprog. Hvad skal I gøre? Hvad vil vi gøre ved dem? Siumut-kandidat. Ja, hvis det kun handler om sprog, så synes jeg, det er lidt for tyndt et spørgsmål. Altså, når man tænker på de udfordringer, mange unge har med store sociale udfordringer, der kan være misbrug af forskelligt, og der kan være selvmordstruede unge, og der er for mange, som er ramt af seksuelle krænkelser. Når man har sådan et liv med så mange sociale udfordringer, så kan det være uoverkommeligt at forestille sig for den unge at overkomme og gøre sig færdig med en uddannelse. Men altså, hvis man på grund af sproglige ufærdigheder ikke kan færdiggøre sin uddannelse, jamen så bør der også banes vej for, at man kan have mulighed for at gå til eksamen på grønlandsk i stedet for på dansk. Altså, vi skal ikke gøre det besværligt for vores børn med hensyn til sproglige færdigheder, engelsk, dansk eller grønlandsk. Og det vil vi gerne være med til at støtte op om. Nu har vi overstået de første 45 minutter, og vi er færdige med første halvleg, så at sige. Om 10 minutter, så har kandidaterne skiftet ud, så vi er tilbage igen om 10 minutter.